Vi har i denne video spurgt både lærere og elever omkring demokratiet på den NRG. Også om de kan se demokrati mellem lærer og elev og bare blandt eleverne. Her i A-rang bliver der holdt større afstemninger, hvor medlemmer af de forskellige udvalg bliver valgt, som f.eks. i forretningsudvalget. Dette sker ved, at kandidaterne fremlægger sin sag for resten af skolen, hvorefter skolens elever stemmer på den kandidat, man synes bør vinde. Demokrati mellem lærere og elever. Jeg synes, der er et udpræget demokrati, når man åbner op for nye temaer, f.eks. i sit fag. At man kan gå ind og åbne op for, at der er elever, der kommer med forslag til, hvad man skal arbejde med. Det er så ikke så tit, man får respons på det faktisk, desværre. Men der synes jeg da, at I har medbestemmelse, og I kan komme på banen. Så kan jeg godt sådan synes, i nogle andre sammenhænge kan det være lidt sværere at få demokratiet indover, fordi vi er bundet af nogle bekendtgørelsesregler, så der er nogle bestemte områder, vi skal dække. Så nogle gange bliver rammerne så lidt snævre. Jamen, jeg synes nogle gange, jeg spørger eleverne, om der er en bestemt måde, de gerne vil have det vinklet på, eller om de har nogle forslag til undervisning. Det synes jeg også er en form for demokrati, men jeg oplever lidt det samme som Helle, at eleverne ikke så tit griber bolden. Og så er det klart, at der er nogle ting, man er bundet af, nogle ting, man skal igennem. Og der har eleverne ikke så meget indflydelse. Jeg synes, hvem eleverne, der var lektion, også i beskederne i trådene, når vi kan komme ind og svare på, hvad vi synes har været godt ved begivenheder og dårligt ved dem og sådan noget. Komme med vores kritik. Ja. Så er der vel også alle de der udvalg, hvor vi får direkte mulighed mellem hinanden, og der blander de både mellem elever og mellem elever og lærere, fordi der er både lærere og elever med i udvalgene, og vi har direkte indflydelse på, hvad der sker i skolen, og vi kan også påvirke hinanden. Og mellem lærere og eleverne, bortset fra det, så er der netop i timerne, og når de laver de der spørgeskemaer om undervisningen hver halve år, eller hvad det er, hvor man svarer på, hvad der er godt og hvad der er dårligt og sådan noget. Ja, jeg synes, at demokrati kan leve. Blandt andet, når vi kan vælge vores egne nomineringer. Det er demokrati på det ypperste. I klassen gøres der brug af afstemning, blandt andet når der stemmes omkring flytning og aflevering af moduler, som oftest foregår ved håndsoprækning. Under andre emner, hvor læreren ønsker elevernes medbestemmelse, kan der laves et spørgeskema på lektio, eller skrives der en tråd af læreren, hvor eleverne afgiver deres svar. Der er ikke demokrati på skolen, fordi man ikke selv bestemmer noget. Udover det, der sker uden for skoletiden. Sådan det.